Godmorgen, Kirsten. Stop dig selv, Vilas. Hvad mener du? Er der da noget galt med en lille hilsen? Ikke selve hilsen, men den attitude, du præsenterede den med. Jamen dog. Jamen er det ikke min gode ven Tobias? Velkommen hjem, min ven. Håber du har haft en god tur til Sverige. Vilas, den var fantastisk. Jeg har det faktisk dårligt over, at du ikke må køre turen. Det vil sandeligvis være interessant, men turen herfra til Aarhus er nu også et mærkværdigt syn. Tja, den kunne jeg nu også godt tænke mig at prøve på et tidspunkt. Men det bliver lidt svært, da strækningen til Aarhus ikke helt er elektrificeret. Ja, det har du selvfølgelig ret i. Men nu kunne du måske blive trukket til Aarhus bag en af dieslerne. Det kunne da være sjovt. Ja, det kunne det da virkelig. Tjek det lige, Vilas. Lige straks kommer der et veterantog. Jamen dog, en museumsgenstand. Men de tog kan jo ingenting. Men det er sikkert bare et marcipanbrød. Dem ser jeg egentlig ret ofte. Er du nu sikker på det? Ja, ikke mere. Godmorgen, det her. Hvem er du? Og hvad er du? Mit navn er Peter, og jeg er en e-maskine. En af de største damplokomotiver, der er kørt på de danske skinner. Virkelig? Så det er alt, hvad du kan blære dig med, eller hvad? Hvad mener du? Jamen, eftersom du er et gammelt lokomotiv, så kan du da ikke have noget kørende for dig. Lige præcis. Jeg er en del af jernbanehistorien, ligesom I to er. Jo, men du repræsenterer den del af historien, som ingen vil huske. Virkelig? Lad mig så stille jer et spørgsmål. Hvor mange gange bliver der taget billeder af jer om dagen? Jo, vel et par stykker. Vi er jo ikke helt upopulære. Et par stykker? Okay. Prøv så lige at tælle, hvor mange der tager billeder af mig lige nu. Langt flere end ved jer. Okay, du vinder. Held og lykke med din tur. Du vil aldrig lære.